Sigvald her, Molly. Men det er jo ikke Sigvald. Sigvald, jo. Sigvald. Du var sød, Sigvald. Søde, hva'? Ja, søde. Vi har lige en... skal lige have en løbepause. Det gider jeg ikke. Så er der krig. Ja, kom så, Molly. Molly, tag det lige roligt. Molly. Nej. Kom så. Så kommer der poten afsted. Og det er afsted. Og vi stopper her på første party. Prøv at kalde på dem begge to på en gang. Molly, Sigvald. Molly, Sigvald. Ja, Molly, Sigvald. Molly, Sigvald. Molly, prøv. Jeg henter lige nogle godbidder til dem.